Velkommen til denne uges udgave af Halvrummet, som er 3.dk og Brøndby Lyds ugentlige analytiske og taktiske format, både på lyd og som video. Så velkommen til jer, der har tændt for en podcast, og velkommen til jer, som ser med på YouTube. Jeg har lige kastet mig ind fra en sommerhusterrasse fyldt med rosé og dejligt dansk forsvær. Og Kasper, du har lige kastet dig ind fra en løbetur simpelthen. Ja, er. jeg har kastet mig ind i studiet fra en lille tur på 10 km på de danske landeveje. Men i det mindste er klokken jo kun øh, tidlig fredag aften i dag, og ikke sen fredag aften. Så der er, der er lidt at gå på øh, i aften. Der, der er plusser i bogen hos øh, Simone, fordi du rent faktisk er til stede fredag aften øh, på sofa, Ja, hun, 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 hun falder ikke i søvn på sofaen øh, i dag, og hvor jeg går ud og optager. <laughs> øhm, partner på øh, halvrummet, det er formatbiograf i Ballerup. Og jeg vil bare lige minde om, at... Øh, man jo kan tage ud i formatbiograf og se. Uh... Champions League kampe for eksempel Nu er der jo nogle, nogle store kampe på programmet der Man kan også se alle Brøndby's udebane kampe I uh, format Man men gå ind på deres hjemmeside og tjek uh, programmet ud uh, Men det er altså ret fedt at se nogle af de der ting På det, det store lærred skal jeg så sige Anden partner her på programmet Det er jer der er med i 3. .dk's venner I er simpelthen med til at sikre At vi kan lave det her program uge efter uge Og at Kasper han kan skrive så mange uh, analyser Som han gør på uh, 3.dk så tak til jer, der er plads til flere, vi har brug for jer, så meld jer ind og støtter os med et årligt eller et månedligt beløb Og lige nu er der også en minimum en gratis, vi står her stadig på, på vej til jer, der melder jer ind Og med de ord Kasper, så lad os gå ombord i denne uges menu Vi starter med Randers i Retro, vi kommer jo fra en 3-1 sejr i Randers, hvor vi fik revanche fra det her øh, øh, slemme 4-0 nederlag på hjemmebane Øh, men øh, var det en copy-paste af opskriften, som gav en sejr i parken? Det var det jo langt hen ad vejen. Øh, jeg tror, øh, jeg ville, hvis jeg skulle give den kamp en overskrift, så ville det være 90 års fødselsdagen. Øh, same procedure last year. Øh, og det var den samme procedure som, som i parken. Og det var i virkeligheden, øh, så var det så var det faktisk en, en endnu mere... Øh, en yderligere i forhold til den præstation i parken, fordi man, man formåede simpelthen fra Brøndby's side at have endnu færre pasninger i kampen, øh, og var jo under 200 vellykkede pasninger i kampen. Ikke at det siger noget sådan, hvad skal vi sige, afgørende alene, men det fortæller os dog, at øh, Brøndby havde ikke øjne for at holde bolden i egen række, de havde øjne for at, at skulle lukke lidt mere af. Øhm, og det var jo, at man kan købe på boldbesiddelsen ganske enkelt. Jeg tror, man lander på de her 30% procent, det godt og vel. Øhm, vel også et udslag af, af kampens forløb, hvor man hurtigt kommer foran 3-0 øh, eller hvad ja, og det er jo og, og, og det som man skal ikke tage noget som helst for sejren øh, det, for moralen er det vigtigt. vigtig selvfølgelig er der nogle, nogle individuelle ting, som også lykkes godt, men der hvor jeg godt kan være lidt, hvor, hvor jeg siger, at det her det er ikke et, et, et long term fix øh, så er det, at man netop som du siger øh, meget af det tipper med at øh, efter score jo været 22 minutter inde i kampen, tror jeg, det er noget af den stil. Øh, og formår jo lidt at gøre så, så er det jo Randers, der skal lidt op og jagte, og Brøndby kan jo altså, pakke sig endnu mere, og kan jo sådan set gøre det, som de, som de eller eller være med at det, som man gjorde på hjemmebanen. Øh, man kørte jo mere eller mindre øh, konsekvent ikke korte opspil bagfra. Øh, hvis man ser på Brøndbys øh, passninger, Hermansens passninger, øh, aflevering, jamen der var jo altså, der var så forsvindende få øh, kort opspil, og det, det var jo bare den konsekvens, jeg fik. Og så havde Brøndby jo, så skal man også huske på, at, at selvom Brøndby spiller, man spiller jo på chance wise, altså hvis, hvis måler på går, spiller man relativt lige kamp, men det er jo klart, at kampforløbet bliver som sagt præget af den her tidligere scoring til Brøndby, og der, der skal man også bare huske på en ting, når man siger, okay, man spiller en chancemæssig lige kamp, det er, hvis, hvis man har den her ekstra kvalitet, den her spiller, som på dagen øh, rammer, nu ser bedre end gennemsnittet, øh, så er det jo også der, hvor man, man, man kapitaliserer på, øh, på det og tipper kampen til sin side. Og det var jo det, Brøndby gjorde. De havde jo Eftjen, øh, som, som er dygtig til at finde det her mellemrum i 1-0-mål, og så har man bare at sige, Kvistgården var jo her og der alle vejene, og viste hvor godt det bekommer ham, at han røg ud på siden. Øhm, ja, Fordi det var noget, sådan, man vil også kan lidt, sige... lidt kampforløbet. Omkring det her øh, lidt justerede øh, måde at spille på, øh, for at sige det mildt, det er jo, at øh, vi spiller meget direkte nu. Det er noget, vi har set før under Niels Frederiksen, øh, men der, der er mange færre afleveringer holdet, men øh, det gør også, at vi kommer, når vi får sat det rigtigt sammen hurtigt op med målet. Det er vel noget, som øh, bekommer Kvistgården særligt godt, øh, når nu det er ham, der spiller fra start. Ja, og så bekommer det ham jo godt, at han ikke er blevet øh, hvad skal vi kalde det, det centrale fokuspunkt øh, i, i angrebet. Altså, man har Omar Jamfus, som i øvrigt mod Randers øh, viste forbavsende gode evner, som, som den her hold-up-spiller, øh, target-spiller. Øh, og det, der klæder det kvistgården, når han kom ind fra siden af. Øh, han er bedre, og det, det skrev jeg også om i, i løbet af den her uge, at han er bedre, når han kommer fra siden af og kan tage indløbende i feltet frem for han hvad skal vi sige, forsvaret skal fokusere på ham på starten af. Han havde faktisk hjemmekamp mod Randers, paradoxalt nok, til trods for Brøndby jo generelt spillede elendigt. havde han en meget god chance indledningsvis, hvor, hvor han, netop tager de her løb. Han starter helt ude i siderummet, hvor sådan set hele forsvaret er ligesom etableret med de spillere, Brøndby har taget med indløb i feltet. Og så kommer han alligevel ind i anden bølge for får til, til, på mål i, i hovedet i en udmærket chance. Og det er lidt det, det er der, Brøndby skal udnytte Det er der, han tror jeg kan tage de største skridt og gå fra at være en Øh, spiller med potentiale til reelt set også at være en, som man kigger på og siger, han skal bære et større ansvar på holdet, og han kan bære et større ansvar på holdet. Nu var jeg ude og tale med øh, Ohi i dag øh, efter træningen, og, og snakkede også med ham om det her øh, systemskift, og hvordan det ligesom havde, øh, om det havde ændret noget i hans roller. Der sagde han noget interessant, fordi vi to har jo også talt om i tidligere udsendelser, Kasper, det her med, at nogle gange så har han måske forsvundet lidt fra sin øh, fra sit område. Øh, i. Ind i feltet af det lille felt i særdeleshed. Øhm, og der fortæller han, at, mm. øh, at han har også nyt godt af det her den her lidt mere direkte måde at spille på, fordi han siger, at han bliver meget mere aktiveret i løbet af kampen. Det vil sige, fordi vi spiller med med nogle flere lange bolde, så skal han hele tiden forholde sig til en et, et duel, et aflæg eller en kombination med en medspiller. Hvorimod før, der kunne han snilt gå 20-25 minutter uden overhovedet og røre bolden, og så var det, at han havde tendens til at søge ned mod bolden, eller ud mod siden for, for at modtage den, så og det gavner vel hele Brøndby's mm. angrebsspil Jamen det gavner også de to spillere, øh, fordi det man jo gør øh, hvis vi lige skal løbe den nu kommer vi lige til at løbe den lidt mere igennem lidt senere i, øh, i optagelsen her, men, men det Brøndby jo, det, det man gør øh, i den formation man har valgt at spille lige nu det er jo at man fjerner sådan set tieren på midtbanen og rykker den ned som stopper, altså dybe men, men de to tilbageværende der er men øh, det så, så mod andre, var FGN og Kæsgården, eller om det er Valis og Kæsgården, eller altså, hvordan man nu blander kortene. Øh, det skaber jo også noget mere frirum til dem, i og med, at hvis Ohi han bliver oppe og øh, hvad skal sige, binder øh, en stopper eller to i en duel, så, så kan, øh, så kan modstanderholdet, øh, så skal de jo forholde sig til enden, skal de jo lade, nogle andre følge med, nu øh, siger Eftin og Wallis og Kæsgaard, ind i det her mellemrum, eller også får de pladsen til at gå derind. Altså, altså jeg, jeg kan godt se, at det gavner, øh, det må også at det gavner, du har set imod, mod, øh, hvis man tager målet mod Randers, øh, så er det jo faktisk øh, Ohi, der binder en, en forsvarer, og så er der ikke en midtbanespiller, der samler efter op, og så er han jo så dygtig til at finde det her mellemrum, afslut med benet på den her, ja, semi-cutback-aflevering, der kommer fra Kvistgården ud fra venstre. Mm. Hvis vi så... Øh kigger lidt op på midtbanen. Vi har jo diskuteret den her midtbanen et hav af gange. Nu ser det ud til, at i hvert fald i ja. det her system, at uh, Jesper Sørensen har lagt sig fast på, hvem der udgør uh, den centrale akse derinde, og det er i hvert fald Josip Radusevic, som igen har gravet sig selv op et eller andet sted, og uh, Daniel Vass. Uh, ja. <laughs> ja. Hvorfor komplementerer de hinanden? Uh, de to hinanden så godt? Værs for det første, fordi han er den øh, suverænt bedste playmaker, der er på holdet offensivt. Han mestrer at spille kort, han mestrer at spille langt, han er rolig på bolden. Han, øh, hvis man lægger mærke til, man skal mærke til en ting, han, går for, han begår forholdsvis mange frispark i løbet af kampene, øh, og det gør han for nogle gange, også, og jeg ved ikke, det det lyder som sådan en kliché, øh, eller sådan en kommentatorklassiker, at sige, at han slår, slår modstanderen spille men hvis man prøver at lægge mærke til det, hvor mange frispark han og det er ikke nogen, det er ikke grove frispark, det er bare de her små, som lige slår en, et hak i stykker af, af det opspil, som modstanderen har gang i, eller lige tager til farten ud af det, som de er gang i, øh, der er han suveræn, altså det er en af de vigtigste brækker. Det må man bare sige, det er han. Og i det her system, når der kun er to derinde, så er det vigtigt at have en, der mister den del af det. Øh, men omvendt, når du så også har Vaz derinde, skal du også have en spiller, som det er ikke fordi Vaz hverken arbejder, ikke arbejder defensivt, eller ikke laver, tager sine generobringer, men du bliver nødt til at have en, som fylder vækstskålen rigtig meget på den, på den konto. Øh, og der er Josef Radosevic, han er jo bare altså, nok engang bevist at man skal ikke dømme ham ude, fordi han mister jo det, ved, jeg tror enhver der næsten har set Brøndby spille i løbet af de sidste 4-5 år han har været der nu at han er jo garanten for øh, bolderobring, han er garanten for og, og det her fysiske duelspil øh, han lukker rummet ned foran altså det er meget kan man klandre ham for med bolden men, men altså, du kan ikke få stort set en bedre defensiv midtbanespiller i spillet mod bolden i, i, Superligaen. I hvert fald, han er i hvert fald for øverste hylde af. Uh, og det er, jo, det, er jo den, overvejelse er den overvejelse, Jesper Sørensen gør sig. Det er jo, at han, han skal have en modvægt til det offensiv. Han skal have en modvægt til, til tre spillere, der ligger foran. Altså han skal have en modvægt til Ohi, øh, uh, og Eftien, bare nu bare for at tage den, den, den seneste kamp. Ikke? Uh, han skal have en, der, der komplementerer Vas og fylder væk mere defensivt, og der, der er han bare den rolle. Altså lige nu, der er det oppe bag for de andre, og der er nogen, som, som har længere til, til holdet end lige nu, altså Joe Bell for eksempel, synes jeg, øh, jeg, jeg, jeg kan se hans udfordringer i det her, øh, så længe han kun spiller med to eller andre, øh, mm. og så længe at Vest han er en ene, øh, i hvert fald i, i skrivende Men nu har vi jo sådan øh, berørt nogle af de ting, som har fungeret godt, og nogle af de positive ting, øh, der har været ved det her systemskift, øh, men... Det er jo, vi skal jo ikke male, male alle skyerne lyserøde. Øhm, hvor ligger udfordringerne for det her brøndebehold, og hvor er der øh, i, i, i højeste grad noget at, at gå på at udvikle? det er, at man lige nu lægger, man mange, lægger man sin æg i den kur der hedder, at man, øh, nu ved jeg godt, at der er mange hold, der vil det første mål, men man lægger meget i, at, at, at det er svært at komme op og dominere på bolden. Hvis, hvis modstanderen får det første mål, så er det, så er det en svær stil at praktisere, hvis man ikke mester og, og og være bedre på bolden. Øhm, jeg, det, det er ikke sådan, at Brøndby skal gå all ind på øh, short passing, tiki-taka, Barcelona 90-fodbold eller 0'erne fodbold men man skal simpelthen være bedre til at skabe øh, spillet øh, i åbent spil. Man skal være bedre til at spille igennem kompakte øh, modstander og organisationer. Du skal være bedre til at spille op kort igennem centralt. Du skal have spillere, der tør udfordre. Det nytter ikke at noget at gå all in på øh, det direkte spil, øh, som jeg sagde før. Øh, der har et drastisk fald i, igen. Nu, nu er det, det er to kampe. Øh, man kan ikke tale om øh, deciderede øh, permanent ændringer, men, men tendenserne er jo, at det er, det, er, det, er, det er fald i passninger, det er halvering, det er under 300 afleveringer på kamp, det er, altså Jesper Sørensen er gået fra at have over 550 afleveringer på kamp i sin, i sin første, hvad har det været, til 12 kampe, til at han er under 300 nu, og det er alle typer afleveringer, der dykker, altså man, man, man kan også sige, at man bolden spiller med mindre, man, man har mindre mod, man har mindre risiko i sit spil, man spiller bolden mindre tilbage, der er mere eller mindre tre minutter mellem hver øh, bagudrettet bagudrettede afleveringer i gennemsnit. Ikke? Altså det fortæller jo lidt om, at der bliver ikke taget nogen gidsler i den her kamp. Den blev bare, øh, den, den, chancen bliver ikke taget. Altså, du, du, spiller den ikke rundt, du spiller den heller direkte. Øh, det er alt fra afleveringer per minut til afleveringer per boldbesiddelse. Altså alt er faldet. Øh, Brøndby er bare generelt mindre på bolden. Og det gør jo også bare, at møder du et dygtigt bolddominerende hold, så, så, så er du klar. så spiller du kamp over deres præmisser og så handler det om, hvorvidt du, du er dygtig nok til at få svaret over 90 minutter, øh, kun øhm, de lange afleveringer som sagt, øh, også stedet øh, Brøndby er op på plus 15% af deres afleveringer fra, igen fra 7% tidligere det vil sige, 15% af de afleveringer i en kamp, det er Brøndby, fra Brøndby side af det er lange afleveringer øh, man er blevet lidt mere passiv i presset generelt, øh, man, man lægger preslinjen længere tilbage, øh, netop for ikke at blive blottet, øh, og øh, man kan også se et antal, en, en stigning i antallet af clearinger. Øh, så, så, altså, så, jeg synes, der er, der er nogle åbenlyse udfordringer. Og der er også nogle åbenlyse udfordringer i forhold til den måde, Jesper Sørensen han har sagt, at han vil spille på. Øh, lige nu, der går, går, går jeg, altså, der, jeg vil sige, der, er den her her sang øh, med en øh, øh, og den her sang, den slutter af med, at kameler er svære at sluge. Og øh, Jesper Sørensen, han sluger nogle gevaldige kameler i øjeblikket i sit... Øh, i hvert fald i forhold til den ideologi, han, øh, han prædikede, at man skulle ind og spille, han, øh, han tror til. Ja, og der er vel ikke øh, noget, der tyder på, at øh, vi kommer til at, at skifte mere i denne her sæson, så må vi jo så se, hvad, øh, om Jesper, Jesper vælger endnu en uvending, jeg tror, vi kaldte det en uvending i sidste uge, øh, frem mod øh, næste sæson, eller hva, ja. hvad tolker du nu, fordi det handler vel også om at få bygget et eller andet form for fundament af gode resultater, så man kan øh, komme videre fra. Jamen, altså, systemmæssigt kan jeg sagtens se, at man fortsætter med 3-4-3, også efter sommerferien. Det handler jo mere om, hvad man så at sige sætter sine instruktioner op til, hvordan man vil spille. Fordi det er ikke sådan, at 3-4-3 er en omstillingsmodel, eller er bedre til at forsvare med, eller det ene eller andet. Det kommer jo ikke an på, hvad vælger du at gøre med bolden. Altså, vil du have dine stopper til at spille den langt hver gang, så er der mindre risiko. Øh, og uanset om du spiller øh, 3-5-2, 4-3-3 Eller 3-4-3 Eller hvad du, hvad du vælger at gøre Så ja, det er ikke nødvendigt Jeg tror der er et systemskift under, under opsejling øh, Men jeg tror i den her sæson Jeg tror ikke man på, på søndag Vil se en meget anderledes tilgang øh, I forhold til øh, Hvordan man griber kampen med anden øh, Og det handler også om lidt at Hvis man tager FCKs hold øh, en Og ser på deres Hvad de efterhånden har tilbage af forsvarsspillere så tror jeg ikke, at FCK er interesseret i en kamp, hvor de skal få meget ned og stå øh, på, på kom, konvolutter og tage imod Brøndby's øh, opspillelse. Jeg tror, at FCK har en interesse i at presse bolden frem og presse bolden op på Brøndby's halvdel øh, for at undgå at blive udstillet på vores egne svage sider. Og der tror jeg også, at Jesper Sørensen siger, at okay, jeg, jeg ved ikke, om han stod nok på sit hold til at sige, at de spiller sig ud af det og vil forsøge at angribe Brøndby eller FCK på den måde. Så jeg tror, at man, man går det det på samme måde. Jeg kan heller ikke se med den konstellation, truppen er lige nu i, at jeg kan ikke se, hvad, hvad, hvad Jesper Sørensen skulle få ud af at skifte på den centrale midtbane endnu. Men vi forvent, eller vi ved jo, at det bliver et FCK-hold, der kommer med et noget amputeret midterforsvar. I og med, at både Dennis Varfro og Kevin Dix fik karantæne i den sidste kamp. Så om det bliver Markus Damanic om, fra midtbanen, øh, om det, som ikke har spillet rigt mange minutter i foråret her. Om det bliver Peter Ankersen, der bliver rykket ind fra højre bak. Om Lukas Lea bliver rykket ned. Eller hvem de opfinder derinde. Det må vi se. Men uanset hvad, er det så noget Brøndby? kan Forsøg at udnætte, og hvis ja, hvordan? Er det ved at pumpe lange bolde op mod Ohi? Er det ved at få sat kvistgården op i nogle øh, løb mellem stopper og bak? Hvad, hvad tænker du der? De, de, skal, de skal teste samarbejdet, de skal teste aftalerne. For det noget af det sværeste. Øh, det, er ikke, det er jo ikke sådan, at FCK-spillere stiller, stiller nogle spillere ind på banen, som ikke kan finde at spille fodbold. Men der, hvor det bliver svært, det er de relationer, det er vanerne, det er rutinerne. Øh, og det er det, det brøndbeskud at teste hos FCK øh, og der kunne man sagtens se at det var, det var altså, jeg vil være meget svært overrasket, se hvis ikke Kvistgaard han sidder på den ene, øh, på den ene side i, i offensiven øh, til på søndag. Øh, netop fordi han har, han tilbyder en fart og det øh, et, et her diagonale dybdeløb fra siden af som vil være svært øh, fordi netop det vil teste aftalerne i stopper altså blandt stopperne blandt bakken og stopperen øh, og så er det jo interessant for mig at se, hvorvidt øh, Jesper Sørensen han, øh, fortsætter med FGN efter kampen i Randers, hvor han scorer, eller han sætter ham af til fordel for Vallis, fordi hvis Kvistgården sidder på den ene plads, og han øh, skal, skal spille nier, jamen, så er det Eftien eller Vallis med mindre, men, og det er jo så igen der, hvor det bliver for tyndt benet, hvis man tager Vallis ned på, på den centrale midtbane. Så øh, Men jeg, jeg tror, han går med Vallis. Øh, Frem for Eftien. Det, det tror jeg også, han gør. Øh, og der vil ikke så meget andet at rafle om i den der startopstilling i forhold til, hvad vi har set de sidste par kampe? Nej, altså det eneste, det eneste overhovedet, der skulle være i overvejelse, det ville være, hvis man af en eller anden grund ville spille øh, reverse i stedet for Mensa på venstre, for at få naturligt venstrebenet ind. Men altså, det, det, er ikke sådan, altså, jeg synes ikke, at har ikke spillet sig på. Han har ikke været dårlig, da han er kommet ind, men han har bare heller ikke spillet sig på, og Menser har heller ikke spillet sig af. Altså Brøndby lider lidt af, at, at jeg synes lidt, hvis man skal pege på et forhåndssvagt område, så er det generelt øh, ude i venstre siden. Altså, det, det er ikke der, Brøndby har stået stærkest i de sidste, øh, sidste kampe. Nej, der er, der er stadig noget at gå på der. Øh, er der mere at sige til Darby? Fordi vi mangler lige det sidste emne, vi skal igennem i dag, det er ugens fokus på en, øh, på en spiller. Men vi kan lige færdiggøre øh, darby optakten inden. Nej, jeg synes ikke. Jeg... Jeg, sy jeg, synes ikke, at der umiddelbart er mere at, at, runde den af på, fordi det er, det er altså et amputeret FCK-hold. Det eneste, der man kan sige, det er, nu har, nu har, jeg set, om det er spin eller ej, men at Cornelius han skulle træne med igen derinde, det vil nok være lidt overraskende, hvis han ligefrem spillede fra start af, men man kunne sagtens forestille sig, at han kom i spil, hvis de skulle til at jagte noget, og man skulle have en, en, en tilstedeværelse af en fysisk stærk spiller ind i, i feltet. Og så skal vi bare lige være opmærksom på det der med, øh at øh, sårede dyr, de er farlige. Vi var et sårede dyr i parken for 14 dage siden, nu er det et sårede dyr, der kommer oh, ja. til Brøndby Stadion. Øh, jamen, altså... Det... Bare fortsæt, Kasper. Nå, jamen, der var det, det, er en hakke lidt forbindelsen her, Til det, det står stille. Ja, yeah, altså, det, altså, jeg vil sige, der, der har Brøndby sørget for at sove sig selv så meget hele foråret, så, så det, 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 er to, det er to mandskaber, som jeg synes, selvom Brøndby har vundet de sidste to kampe, så har de jo stadigvæk tydeligt haft deres udfordringer, og det, kom, altså det, det er også derfor jeg har svært ved at se At man ændrer sig voldsomt meget Til, til hele gameplanen til forsøgninger Yes og så lad os gå til uh, Sidste punkt i dag som jo er ugens uh, Spillerfokus og der har vi valgt at kigge mm -hmm. lidt nærmere På Christian Kabis Så det har vi af den grund at uh, Hans agent jo har været ude at udtale At de afsøger mulighederne for et, uh, et sommerskift Jeg tror ikke der er nogen der, der er i tvivl om At både du og jeg har været ret begejstrede For Kabis uh, personligt Havde jeg måske også håbet at han havde fået chancen i løbet af det her forår. Øhm, mm. Jesper har kigget en anden vej, og øh, med, med en plads mm. færre, er det kun blevet endnu sværere for Kappis at, at spille sig ind på det her Brøndby-hold. Øhm, Kasper, er det en, en øh, diamant, vi, vi kommer til at slippe, som vi kommer til at fortryde, eller giver det mening øh, at sende ham videre? Jamen, altså igen, som du siger, i, i en ideel verden, så havde han fortsat, og han havde, man skal også få lidt flere minutter, men som, som situationen er nogle gange, jamen så, øh, så som ungdomskærester, så vokser man fra en anden selvom man egentlig, synes, øh, den anden er meget sød stadigvæk, og øh, så øh, går man fra en anden, og hver tid får man øh, et fint øh, liv, og man får nye kærester, og man er stadig gode venner, og så er det bare sådan, at man glider langsomt fra en anden. Og det, det er jo lidt et eller andet sted med Brøndby og Cabbage, er jo udfordringen for Cabbage, at, Jamen, som jeg også har skrevet på på tre point øh, i dag, at han er øh, lidt god til meget og meget god til lidt, øhm, at han i virkeligheden øh, han er jo en form for øh, moderne øh, avtikabalius, altså som som jo lidt altså hvad er Capisens ideelle position, men han har ikke rigtig haft et et, et, øh, et run på den plads, som han skørte ud et et et, et indtryk på. Jeg tror at han har spillet fire kampe Max som øh, Central midtbanespiller i en rolle øh, Hvor man siger at det er nogenlunde den samme Og det har ikke været fire på fortløbende kampe i træk Det har bare været fire kampe for ham I træk med spilletid Altså, ret? altså der kan godt være sprunget en over undervejs øh, Og så har han jo vikarieret som venstre Og det har jo faktisk været der hvor han har fået De fleste øh, startpladser øh, I sine 60, små 60 kampe for Brøndby Og en spiller som bliver 24 lige om lidt har to år tilbage i sin kontrakt. Øh, Jamen, hvad, hvad, er det? Altså hvis man ser på Brøndby side af, først, hvad er det, Brøndby skal med ham lige nu? Den er svær, fordi skal man holde på ham to år mere og lade ham æde en plads fra en potentiel masterclass-spiller, ung spiller, en spiller, som er med mere potentiale måske i forhold til også salgsværdi, boostet en salgsværdi af en spiller, eller skal man, skal man holde ham, og til en hvilken pris skal man spille, for han er også omvendt, skal man også vende om han er også en, en, en solid og troværdig øh, øh, trupspiller, altså rotationsspiller, du kan sætte ham ind, han, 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 han er jo en spiller, som jeg ved godt, han, han, er, han kigger mod Randers, men, men, det gør hele holdet, altså på hjemmebane jo. Det er jo ikke ham udpræget, der kun gør det. Men ellers har du, har du, du kan jo ikke pege på en kamp, hvor han er sat ind, hvor han ikke ligesom bare har leveret varen. Altså han er jo det der multitool, hvor man siger, jamen du kan sgu bruge lidt, både, der er både en skruetrækker, der er med flad og stjerne, og der er en proptrækker, og en, alt muligt andet, en tandstikker, og alt muligt andet, og han, han løser det, der er aldrig super, men godt. Mm. Aldrig dårligt, men godt. Og det er jo i virkeligheden det sjove, der er. Og fra hans, øh, hans eget perspektiv, jamen, han bliver 24 lige om lidt. To år mere vil stagnere en udvikling. Det vil også stagnere hans øh, ry og rygte, øh, hans attraktivitet for andre klubber. Lige nu er han stadigvæk, altså han vil være 24 år, og siger, at det, det her vil være en fin case for måske en MLS-klub at hente den amerikaner hjem, øh, der har været i Europa og spillet fodbold. Men for Brøndby's vedkommende har jeg svært ved at se, at han skulle ind og blive en fast stamspiller i løbet af det næste år. Så det er en fin case for Brøndby, det er en fin case for, for Christian selv, som får alt muligt ros med herfra. Aldrig pævet, aldrig brokket, så bare stillet op og trænet hårdt. Yes, så øh, med de ord, lad os sige, at det var øh, halvrummet for den her uge. Vi er øh, selvfølgelig tilbage med en ny omgang i næste uge, hvor vi skal se frem mod, øh, at kan det passe til en udkamp mod Viborg? Ja, det kan jeg da godt. Nu bliver jeg helt i tvivl. Det. <laughs> ja, det tror jeg, det er. Det tror jeg, det er. Og så har vi Nordsjælland hjemme, og så har vi AGF ude til sidst. Det må, det må være sådan, det forholder sig. Tak, Kasper, fordi du ja, var med vi, ja, her. Ja, det skulle Nordsjælland den, en, Nordsjælland er 21. Selv tak. Og tilbage og, til Rosén med dig. Tilbage til Rosén med mig, og til... Øh, og til, og til tak, og tak til... Øh, vores partner Formatbiograf i Ballerup har på deres hjemmeside og se, hvad der går af film og fodbold og andre sjove ting derinde. Og, og tak til jer i 3.dk's venner. Som sagt, vi har plads til flere. Meld jer ind på 3.dk. Vi lyttes ved og ses igen i næste uge. Tjus!